mærke snart her. Kampen her kommer ikke ud til bolden. Og ikke klidet den rigtigt her første omgang. Der var bare der måske får vel rundt om mulighed. Kørt direkte op i nærmest korrekt. Afsluttet. Så har ikke siddet i Superligaen sammen med Sønderjyske. Nordlig spiller bredt. Tamarbani med afslutning. De spiller fint Randers igen. Det er Tamarbani frem mod Touré. Fysikken, som du siger, han har så meget af. Ja, det har han. En god bold, den der til Tamarbani. Tamarbani over for Solas. Tamarbani ind til højre benet. Sparker her. Tamarbani. Og ved du hvad? Det er det mest forkølede spark, jeg har set. Jeg tror, han sparker i jorden. Dennis. Tamarbani målscoren finder Touré. Touré med rum foran sig. Touré sparker. Kommer han altså, der slår han knæt. Lægger bolden